WeWear, der er vi meget omkring, at man behøver ikke at være perfekt i det, man gør. Der må gerne være fejl, og det må gerne være, det uperfekte er perfekt i vores øjne, så længe man handler og prøver at gøre en forskel. They were in the Craftivism Festival upcycling trousers. Here, for example, we have some example of a cargo pant that has been in the trash, but thanks to fixing the button and the zipper and also the oil stains it had here with some hearts and flowers, now they are ready to be used. Jeg holder en workshop, hvor man kan lave en patchwork top med gamle tekstiler, som eksempel en gammel t-shirt, som har hul, eller noget man ikke længere bruger, som man kan sætte sammen i en flot top. T-shirt sometimes the quality gets worse over time, or it has some. A lot of people have these like holes or stains when you use over time. So it's always and when you cut it up, it's a lot nicer that you don't see. You can cut around all these stains and make it into a patchwork top, and it's kind of like new again. Vi går på NNY, som er en efterskole for entreprenørskab. På den her skole har vi noget, der hedder Go Global forløb, hvor vi er en del af det her Refashion for Good-projekt. Vi har blandt andet lært at brodere. Hvis nu man har fået et hul i bukserne, kan man sætte en lap på og så brodere det sammen. Eller vi har lært at sy vores tøj om. Det er blandt andet også lært i det her Refashion for Good, hvor vi har lavet et par shorts, som vi fik et par starkbukser. Så lavede vi et par shorts ud af dem og puttede sådan nogle seje øjne på. Og i samme anledning har vi også skulle finde nogle sustainable fashion designere, hvor vi faktisk har været ude, og vi fandt hende her, Marta Dolske, hvor vi var ude og snakke med hende og lavede et længere interview sammen med hende. We're here at the Craftivism Festival run by WeWear, and it's actually Toy Byttemarko that we're on here today. And the principle is pretty simple. So people come in here with their bags full of clothes they don't no longer use. We weigh it just to know how much clothes are coming in. And they're more than welcome to actually use all these opportunities to find a new piece of clothing for themselves, which we weigh again just to check on the impact that we're having on the environment. Hej, velkommen til en sanke-workshop. Jeg kommer fra Miljøpunkt Østerbro. Det gør min kollega Sara også. Og vi laver nogle sanketure en gang imellem og nogle grønne formidlinger om biodiversitet og bynatur og hvordan man kan bruge naturen. Blandt andet hvordan man kan finde spiselige urter, men også hvordan man kan bruge det til andre ting. I dag skal vi snakke lidt om hvordan man kan bruge det til plantefarve, til at farve tøj med. Og det er derfor, jeg har lavet de her bøtter med planter, jeg har sanket ud fra parken. Vi kommer fra WeWear, og i dag der holder vi en workshop, hvor vi strikker og hækler grydelapper af tekstilaffald. Vi laver vores tekstilaffald i sådan nogle her garnnøgler af gamle stofrester, så det her for eksempel er et gammelt lag, som vi har lavet til strimler og viklet op, så man kan bruge det til alt muligt forskelligt fedt og give det et nyt liv.
Renaissance og anden Craftivism Festival. Jeg hedder Signe, og I kommer til at høre ret meget på mig det næste stykke tid, da jeg får lov til at skulle stå her og introducere alle de fede designs og modeller. I ReWear er det rigtig vigtigt for os, at vi har et fællesskab, og det her fællesskab, det kommer ligesom også til syne her til vores modeshow, hvor en masse er sammen om at upcycle. Om det er første gang, man upcycler, om man er 11 år eller om man er over 50, så er alle ligesom velkomne til at være en del af vores fællesskab.